Og vi er live, og vi skal prøve at se, om vi kan få et 10-minutters parti, som vi kan lære lidt af. Og lad os se, hvad der byder sig i dag. Vi går lige ind og kigger. Går herind og kigger. Vi skal derhen. Går vi hen og ser. Nyt 10-minutters parti. Så ser vi her. Vi møder en person fra Kazakhstan. Vi spiller D4. Vi prøver at spille koldsystem nu. Eller vælger vi måske alligevel London. Nu skal vi se. Jeg tror, vi vælger London. Tror jeg ret godt. Det er F5 varianten. Meget interessant. Lad os prøve at spille en gambit her med G4. Springer E5 og H3. Det prøver jeg lige at se, om det kan lade sig gøre, om det er godt. Vi ser lige H3 næste gang, var min idé. De fleste spiller så G3. Den slår man så med F-bunden. Jeg er lidt spændt på, hvad han finder på her. Manden fra Kazakhstan. Så spiller han det for at angribe. Løberen, den dækker vi med E3. Stille og roligt. Så for at få styr på det. Og H3, det var min anden idé nemlig. Og udfordre bundekæden og bundestrukturen herovre. Og løberslår, eller skal vi spille springer C3? Jeg tror godt, vi kan spille... Der er noget med G5 her, vi lige skal være opmærksom på. Jeg tror stadigvæk, vi slår her. Springeren til... Så skal han næste springer ud. Den går til D2. Så skal jeg spille dame E2 bagefter os. Vi slår igen med løberen og vinder tempo her. Det er ret vigtigt. Godt tempo her med løberslår E5. Nødt til dæk C7 over. Så kan jeg spille springer F3. Det ser godt ud. Med ideen enten springer G5 eller flytte løberen og så spille springeren ind til E5. Det er også muligt. Lad os se, hvad der bliver spillet her. Okay, nu kan vi slå på C7. Så kommer der en skak her. C3. Okay, vi spiller bare C3. Stille og roligt. Så tror vi med at slå på C7. Ja, og så dame til E2. Vi skal rokere langt. Hvor vil den springer han? Den vil lande til F5 eller G4. Ja. Hvad hvis jeg spiller løberen til G5? Så ryger jeg ind i trækket G5. Hvis jeg spiller løberen til H2, hvad så? Det ser lidt interessant ud. Løber G3. Er det ikke bedre? Det tror jeg. Så blev jeg hittet der. Jeg tror lige at rokere langt først. Så ved jeg, hvor springeren går hen. Den går derhen. Og så er det, jeg skal flytte løberen, og den skal flyttes til F4. Der gør vi G5 og truer med springer E5 herude. Det ser godt ud. Så kommer det næste tårn ind lige om lidt. Jeg regner med, at jeg kunne slå den. Det kan jeg måske ikke. Lad os prøve at se. Hvad hvis vi spiller løberslår G5? Det ser ud, som om vi kan slå den. Vi tager den. Vi må se. Og vi har stadigvæk et angreb, og vi har fået bunden tilbage nu. Nu står vi jo kanon godt. Så kommer jeg af med min gode løber. Det kan jeg se her. F4 ser rigtig normalt ud her. Vi dækker E5, sørger for at den løber, den ikke er særlig meget værd. Og samtidig med, kan vi måske vinde bunden herover. Skal vi ikke gøre det? Det tror jeg lige vi gør. Springer mod en løber. Bunden mere. Det kan ikke være helt dårligt. Så slår vi på H5. Og hvis han slår igen, så laver vi lige en pre-move her med skak. Det gør han ikke. Han rokerer langt. Det gjorde han så heller ikke engang. Okay. Hvad kan vi så spille her? Jeg tror, vi skal have et andet tårn herover. Han vil gerne stadigvæk rokere. Kan vi forhindre ham i det? Det kan vi sådan set ikke.
Men vi kan få begge tårnene med herover. Det tror jeg ser ret stærkt ud. Så skal vi have tårn til H6, bare lige for at irritere lidt. Og få et tempo på den. Og den går måske et dårligt sted hen, som den gjorde her. Derfor så går vi herned. Tror tårn F7. Han har ikke nogen mulighed for at få dronningen med ind igen her. Og efter tårn F7 tror jeg med dubbel herover på 7. række. Okay, spiller han det? Jeg tror det tror jeg ikke så frygtelig meget. Skal vi ikke prøve at vinde tempo med det træk? Spiller han bare det der? Det tror jeg ikke. Vi kan vinde kvalitet her med springer F7. Skal vi gøre det? Det tror jeg vi gør. Springer F7. Truer tårnet og dronningen. Spiller han tårn til G4 og opgiver, fordi hans dronning herover på D6 er truet. Lad os lige prøve at se, hvordan vores spil er. Spiller vi godt, eller spiller vi ikke godt? 77%. Det var ikke så frygtelig godt. Lad os prøve at starte. Vi er ikke på et ret højt niveau nu. Lad os prøve at se. F5. Det kan han ikke så godt lide. G4. Det er hellere spil E3. Men min idé med G4 er ikke helt dårlig. Det er for at få ham ud af forskellige overraskelser her. Så er der den der er fejl E3. Godt spillet. H5. Det er også en fejl. Han skulle spille løber D6. H3. Det ser ud til at være okay. G slår H3. Løber slår H3. Og så springer D7. Han skulle selvfølgelig spille G5. Nu kunne jeg have slået på D7 og så slået på C7 og vende bunden. Det skulle jeg have gjort. Det så jeg ikke lige her i kampens hede. Løber, springer, slår E5. Ja, så har vi et træk her ved løber E7. Der skulle han have givet skakken, men der kommer C3 med tempo, så forstår jeg ikke så frygtelig meget af. Og så her, det skulle man selvfølgelig ikke spille. Det G5, det er selvfølgelig et dårligt træk, for den slår jeg bare. Løber slår G5. F4, det var en kæmpe brøler. Hvorfor det? Fordi jeg kunne spille hvad? Hvad kunne jeg spille i stedet for? Kan han vinde materiale her? Han kan spille springer G3. Ups, det har vi begge ikke set. Springer G3 selvfølgelig. Så i stedet for F4, skulle jeg have spillet tårn D til G1. Selvfølgelig. Så løber D7, og resten det er, der kommer springer F7. Så ja, det var første parti. God start. Det er lige den måde, vi skal starte på. Så lad os se, hvad det næste det bringer. Hej, så længe.